saeta que ha roto los espejos de mi tumba. Enciende los ojos de mis 5 rostros muertos. Más de 1000 años de condena han sido el castigo por haber permitido crecer dentro de mí una virtuosa pero prohibida pasión bordada en luz. Pero solo el milagro concede. Solo el milagro despoja. Tem que ir ao mini só. Oh my god! Altså, jeg ved ikke, det er helt fucking headshot som det. En til op af. To op af. Ram. Oh my god. Oh ja. Nej. Ah! Hold kæft, man. Tænker du laver sjov med ham med kniven, og så gør du det her fedt. I can flash long. Nice. Jeg sidder også fucking mærkeligt lige nu. Hvad er du kunne fortælle en stilling, så jeg hjælper dig? Sidder sådan med snoet ben og sådan. Det er så sidelæns. Og så der. Ja, altså det koster da ikke 300 kroner, så det var ikke det kan være investeret mange penge i. Hvordan passer det ind i faktisk? Mange kroner, tegner det ud til. Hallo! Mads, pæn på billedet! Åh! Jeg fik legit et chok, fordi jeg altappede for at se mit billede, jeg selv havde linket, og så stod der en lige om mit, og det var også sådan, oh, jeg ved ikke hvorfor de troede det var en live feed, oh, fuck man, jeg fik et chok. Åh, det morer mig, så dejligt. Jeg har ikke meget liv. Jan! Okay. Er din brain working right? Sammen ikke. Måske mod dig. Jeg hører det fint, jeg kan bare komme. Jeg er lidt opdød. Ja, kom ud. Han kom ud. Det er det mindste almindelige mennesker, vi spiller mod. Det er meget rart. Ikke indvandrere og alt det der pis. Du er...
Tænk så, det er mig, der har ryg for vores samtale. Nej, det vil jeg fandme ikke finde, men... Nej, altså... Men kan vi ikke slightly agree? Ildo er mid-side. Han var mid-side. Ja! Og der er tid! Jeg har den! Du har tid! Det var godt. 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 Ej, hvor er det dumt, det der. Ej, la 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 la. Yep. Cool. Den bedste, I sikkert. Spiller I ikke de der spray practice maps, eller hvad? Nej. Heal. Gør jeg heller ikke. Heal, har du siddet mig. Clutches og clutches, am I right? Min troller ham og baiter ham. Ja, han sælger dig så hårdt, Chris. Jeg har aldrig det der. Nej! Hvad? Altså, hvad skyder den? Hvad? Hvad? Jeg skyder også bare igennem smokes nu. Ja! Yep. For helvede, altså. Jeg magter ikke at spille flere runder i det her lortespil. Det er fucking vundet for 4 år siden. De er så fucking retarded, jo. Jeg forstår ikke. Det kan ikke blive mere klassisk kriser, det der, mand. Det havde ikke noget til at tage tilbage overhovedet. Ja, fuck that. Var det clean? It rings true. For MP5 main? Han har lige fået drop. Han har fået drop, fordi det her det er hans første level up i den her uge. Hans første level up i den her uge, det betyder, at han ikke har spillet mange games i den her uge. Hvordan spiller man sådan her, når man ikke har spillet mange games i den her uge? Jeg skal have det, Benjamin. Ja! Oh. Yeah. Another clutch in the bank. Oh, et tag. Oh, et tag. Hvad skal der for at komme 4 ton? Det er ikke flot også. Oh, hvad fuck er det, jeg hører? hvad er det, hvad er toget lavet af? Titanium? Bad. What? Er du kigget? Ej, jeg har også ramt ham, du må løbe. Var det i hop, han dræbte mig? Altså, alt det fucking... Ja, han alt skulle have sat dig ved i hop. Alt det fucking autisten rundt og fucking Big Brain Galaxy Planets. Og så bliver du bare fucking nakkeskudt som en hund. Fucking ødelagt.